venner, velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til endnu en vlog, som jeg vil våge at påstå bliver sådan lidt en praktisk organiseringsagtig en af slagsen. Selvom jeg ikke ser særlig organiseret ud lige nu, altså jeg har mel over det hele, fordi jeg netop lige har fodret den surdej, jeg startede i min sidste vlog. Ja, husmor kat, kalder de mig. For det er nemlig sådan, at weekenden har ramt os, og herhjemme i hytten har vi besluttet os for, at vi skal være praktiske. Igen, hvis man så min sidste vlog, så man måske også, at den sluttede af med, at min søde kæreste kom hjem fra Tyskland med en hel masse grænsehandelvarer, som lige nu står opbevaret på vores spisebord. Der står der fylder lige nu, og det skal det jo ikke. Planen er, at vi skal, hello, så på Scranton, Danmark, have stillet det her ind i hjørnet. Hvad så, Maxen? Det plejer at stå, men der står, som I kan se lige nu, rigtig meget ravelse. Og det er generelt et issue på det her soveværelse sådan i det hele taget, så det har vi besluttet os for, at vi skal have organiseret i dag. Vi skal også lige en smuttur ned i kælderen, lige at kigge lidt dernede. Og generelt bare have lidt styr på vores hjem. Det er et projekt, vi har udsat i lang tid. Altså jeg tror, vi har snakket om det sådan slutningen af sidste år, så nu er det ved at være på tide, at vi handler på det. Så det er simpelthen, det er planen i dag. Og jeg tænkte, det kunne være hyggeligt at tage med. Skulle jeg få tid, overskud og energi til det, så tror jeg også lige, at jeg skal sortere mit tøjskab, for det er også efterhånden ved at være fyldt med en masse, som godt kunne trænge til en lille grov sortering. Vi siger ready, vi siger set, vi siger go. Media. Som sagt, så er det her hjørne, vi sådan vil have mest fokus på, men som jeg måske kan fornemme heroppe, så sejler toppen af skabene også en little bit smule. Det skal der kaste nogen tvivl om. Og jeg tror, vi blev enige om, correct me if I'm wrong, at det vil være nemmest umiddelbart, fordi der ikke er særlig meget gulvpladser inde, lige at få støbt alt det her ud i stuen og sortere det derude. Så lad os bare komme i gang med det. Let's go! Hvad? Jeg fejler? Mange ting for dig. Så er det jo sådan set bare at få sorteret noget af alt det her møg her. Og man kan sige, at vejret er jo også helt perfekt til sådan en, nu får vi organiseret herhjemme dag. Er det min julesweater, der ligger der? Nu laver jeg en kælderbunke. Er det ikke meget godt i? Det kan godt være, at det ikke ligner det, venner, men det skrider stille og roligt fremad med sorteringen herover. Lige nu gælder det sådan set mest bare om at finde ud af, hvad der skal ned i kælderen, og hvad der sådan skal smides ud. Og nu har vi fået klaret hjørnet, hvor vi har fået sat alle drikkevarerne fra Tyskland, så de ikke står og fylder ud i stuen og blokerer for alt lyset. Og nu tror jeg lige hurtigt, vi skal have kigget her op på toppen af vores, garderobeskab, bare lige for at se, om der er mere, der kan komme ned i kælderen, når nu vi er i gang, fordi det sejler også lidt derop. Det gør det altså. Kan du tage en spisebordstol med herinde, måske? Bare på den her side af midnat ville egentlig være meget nice. Åh, du er med på, at du er på kamera. Ja. Så venner, så tror jeg, at vi er ved at have samlet alt det, der skal ned i kælderen. Så nu er det bare om at få slæbt det her derned, og så lige finde ud af, hvordan vi sorterer det bedst muligt. Altså jeg kan mærke, det er godt for krop og sind det her, for jeg føler mig allerede meget lettere. Bare sådan det at vide, at der er lidt mere styr på mit liv. Så venner, det lykkedes trods regn og slud. Og nu skal vi så bare lige have fundet ud af, hvordan vi gør det her bedst muligt, fordi der ligger en del herinde i forvejen. Det gør det altså. Det virker smart, ja. Jeg føler også, at den her kælder er et evighedsprojekt. Vi bliver aldrig færdige med den. Vi samler bare til bunket, dog. Collectors. Ja, du er. Du skulle da også. Slet. Det er bare, fordi du har det ude på kontoret, så vi ikke kan se det. Så er vi tilbage fra kælderen, mine damer og herrer, og vi har taget et par ting med. Blandt andet lidt af de her sådan stålkasse-arrangement-dutter, som måske skal bruges til noget organisering for jeg. Som sagt gerne lige har kigget i mit klædeskab, der sejler, og så har jeg også en skuffe, eller en kasse kan man vel kalde det. Her under vores ene sofabord, som sejler fuldstændig sindssygt, som jeg også godt gad at organisere lidt i, og så kunne det jo være, at en af de der kasser ville komme in handy. Men nu skal vi lige have noget mad først. Gud, hvor den her lejlighed, den sejler. Hvilket også er en af grunden til, at vi skal have gjort det rent i dag. Så venner, nu er det tid til projekt skabsorganisering. Det har været så sødt lige at tilbyde at gå med Max, mens jeg får fikset mit klædeskab her. Fordi som jeg nævnte tidligere, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få sorteret en lille smule ud og organiseret lidt i det. Og så eventuelt lige få opdateret min Tice-profil, hvor I er meget velkomne til at gå ind og kigge. Der kommer jeg til sådan at smide alt det op, jeg har liggende. Og så har jeg også lige sorteret nogle andre ting fra, jeg havde liggende i hjørnet herover, som også kommer derinde. Der er alt lige fra almindelig hverdagstøj til træningstøj til whatnot. Og det bliver alt sammen solgt til under 100 kroner. Så ja, yeah. Jeg er egentlig ret god
til sådan løbende at sortere de ting, jeg ikke bruger fra. Så jeg tror egentlig mest af alt for mig, det handler om at få gjort lidt orden derinde, for det sejler, som I nok godt kan fornemme. Altså, der er meget lidt system, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at få lavet om på, fordi det er bare træls. Det gør ikke noget godt for mit hoved, at der sejler så meget herinde. Så nu sætter jeg en podcast på, og så går jeg i krig. Om det er den nemmeste måde at gribe det her an på, det ved jeg ikke, men jeg har tænkt mig at gøre det, at jeg tager alle ting ud og kigger på dem, og så laver jeg en bunke med ting, jeg i hvert fald ved, jeg ikke bruger mere, og med ting, jeg måske skal beholde, og alt det, jeg ved, at jeg går regelmæssigt med, det kommer tilbage i skabet. Så det er jo sådan set bare at starte fra en ende af, kan man sige. Wish me luck. De her projekter ender altid med at tage så meget længere tid, end jeg forestiller mig, så nu holder jeg lige en lille pause, for jeg har set mig lidt blind på det hele. Men indtil videre går det faktisk ret fint, og jeg har også fået sorteret rigtig mange forskellige ting fra. Er du ikke stolt af mig? Nu flygter du, fordi du ikke vil på kameraet. Yeah. Er ikke dygtig? Jo. Ja, synes jeg. Og inden det bliver helt mørkt, foreslog Fute, at det måske var en meget god idé, at vi lige fik klaret den rengøring, jeg snakker så meget om. Og så kan projektet mere orden i tøjskabet altid være et, jeg vender tilbage til. For jeg skal også lige have ordnet alt det her, som primært er træningstøj, men ordnes, det skal det. Mit kamera opfører sig en lille smule mærkeligt, men jeg håber, I både kan se og høre mig. I hvert fald så er det blevet dagen efter, og jeg er alene hjemme i lejligheden i dag, og jeg tænkte, at jeg passende kunne bruge anledningen til ligesom at blive færdig med det, vi påbegyndte i går i forhold til sortering af ting i lejligheden. Som sagt, så noget, vi er relativt langt i lejligheden. Det er faktisk kun mig, der lige mangler at blive færdig med mit tøjsortering og mit sådan organisering af klædeskab. Og så påbegyndte jeg jo også lidt at få ryddet ud i nogle af mine bøger. Nu har jeg fået ordnet den ene kasse, så der kun ligger malebøger og whatnot i den. Og så har jeg fået nogle af de bøger, der lå både inde i mit tøjskab og alle mulige andre steder i lejligheden, smidt ned i den her kurv her. Og så er min plan lidt, at de skal op og stå på de hylder, vi har stående her. Jeg ved også, at jeg har nogen inde i det her skab her, jeg også godt kunne sætte op, hvis det skulle være. Og så kunne jeg så i stedet for putte noget af alt det her, der står på mit skrivebord, ind i skabet her, så det ikke ser så rodet ud. Det kommer bare hurtigt til sådan at få hele lejligheden til at virke, som om den sejler. Det er projektet. Udover selvfølgelig også lige at blive færdig herinde. Jeg mangler stadig at sortere i mit træningstøj. Og så blev jeg ikke helt færdig med tøj her, selvom det i den grad er skrevet fremad. Mit største problem lige nu er, hvordan jeg gerne vil have tøjet opbevaret. For lige nu har jeg ret meget hængende på bøjler, og jeg overvejer, om sådan en helt almindelig bomulds-t-shirt, såsom den her, også skal ned og ligge. Og så ved jeg stadig ikke helt, hvad jeg gør med toppene her. Det finder jeg lige ud af. Men det er bare, det bliver hurtigt meget kaotisk at skulle bladre rundt i alt sit tøj, når så meget af det hænger på bøjler. Det kan godt være, at gøre det. Men det er faktisk lykkedes mig at sortere ret meget fra. Det er ret tilfreds med. Det kan jeg godt mærke. Jeg tror måske lige umiddelbart, at jeg til en start går i gang med bøgerne i hvert fald, for det tror jeg er det, der kommer til at tage kortest tid. Det tøjprojekt, det kan godt blive, nu er min vask færdig, til en længere ting. Det resultat føler jeg altså, at jeg er blevet ret tilfreds med. Altså, jeg har fået ryddet en hel masse ud i det, der lå om bag mine bøger her. Og jeg har fået ryddet gevaldigt ud i den her skrivebordsredskabsopbevaringsstut. Så det også ser knap så rodet ud. Jeg har fået flyttet en masse af det, der så lå her på skrivebordet ned i skabet her. Og så har jeg til gengæld fået flyttet rigtig mange af mine bøger herover på regionen, hvor jeg ikke er helt sikker på, hvordan de skal stå endnu. Men nu har jeg bare lige sat dem, og så kan jeg altid lige sådan tage stilling til det et andet tidspunkt. For nu tænker jeg nemlig, at det er tid til at kigge videre på det her projekt soveværelse. Som sagt er jeg ret godt i gang med det, men jeg gad rigtig godt at sortere lidt i det her, mest fordi det ruder. Det er det, der generer mig allermest. Og så skal jeg som sagt også lige sådan have fundet ud af for alvor, hvordan alt skal stå herinde. Så ja, det vil bare starte fra en ende af i virkeligheden. Så tror jeg, endte med at blive nogenlunde tilfreds, venner. Jeg har fået ryddet lidt op på min, sportstøjsreol, eller hvad man kalder det. Det er nok mere stativ i virkeligheden. Herover. Og så synes jeg også, at jeg er ret tilfreds med, hvordan mit garderobeskab ligesom er blevet indrettet nu. Jeg valgte at lægge mine t-shirts foran mine bukser herover, som I kan se, og det synes jeg fungerer ret godt et eller andet sted. Jeg har også, det kan jeg ikke huske, om jeg viste det tidligere, men inddelt sådan strømper og underbukser i forskellige kategorier hernede, så de har hver deres kurv, og det ikke ligger og vælter rundt og går i kludermor. Så jeg er godt tilfreds. Jeg synes, vi har gjort et godt stykke arbejde, og nu skal jeg bare lige have sat alt det tøj, jeg har fået sorteret fra til salg på Thais, og lige tage stilling til, hvad for noget, der absolut skal sælges, og hvad for noget, jeg måske og kunne tænke mig at beholde.
Jeg har lige siddet og redigeret den her vlog, og så gik det for mig, at jeg fuldstændig glemt alt om at lave en afslutning, fordi jeg var så opsat på det her organiseringsløg. Så tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv organiseringen nede i kommentarfeltet, og så husk endelig at tjekke min Theis-profil ud. Jeg skal nok lige forsøge at huske at linke den nede i beskrivelsesboksen, og ellers så hedder jeg bare Katrine Aslansen derinde. Der er som sagt en masse forskelligt tøj til salg, og alt koster under 100 kroner. Og ellers så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, hvis I kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, såfrem det gør jeg godt det. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej.